Hans Christian Solberg Vittinghus, du plejer at være mand, der sikrer Danmarks sejrene i de her knockout-kampe her, så gør du det igen i dag. 3-0 vinder vi over Sydkorea. Hvordan er det at sikre Danmarks sejren endnu en gang? Jamen altså, det er bare vanvittigt fedt at få lov til at stå i den her situation så mange gange. Altså, jeg har et sæt fuldstændig fabelagtige holdkammerater, der bliver ved med at bringe mig i gode positioner. Jeg er selvfølgelig glad og stolt over, at jeg formår at udnytte det. Og virkelig, virkelig glad for, at jeg formåede at rejse mig fra i går. Det var en stor skuffelse ikke at præstere bedre for mig personligt i går. Men jeg synes, jeg vil vise den pointe i dag, at hvis der er brug for mig, så kan de stole på mig ude bagved. Har det været en stor, hvad kan man sige, tro hos dig, og et, hvad kan man sige, noget, der virkelig har boret i dig i løbet af dagen, at du gerne vil ind og bevise, at det, der skete i går, det var bare one time mistake? Ja, altså, jeg må indrømme, at jeg faktisk blev en lille smule påvirket af det, der skete i slutningen af andet sæt i går. Det satte sig en lille smule på selvtilliden faktisk, at jeg kunne lave så mange fejl, så jeg gik derind og var lige 5% mere usikker i dag, end jeg egentlig var i går. Men jeg synes så, at jeg ramte et virkelig højt niveau allerede fra start af, og det hjalp selvfølgelig med at få en bedre følelse derinde. Og så kom troen hurtigt tilbage, fordi jeg ved, spillet er der. Jeg har trænet fantastisk i de sidste par måneder. Så ja, både mig og Kenneth, vi ved, at spillet er der. Kenneth udviste rigtig stor tro på mig i dag ved at vælge mig igen. Så det er jeg selvfølgelig også taknemmelig for, og så er det jo fedt at gå ind og levere. Og i morgen, der venter Japan i semifinalen. De spiller lige ind ved siden af og slog Frankrig. Hvad siger du til, at det er dem, der venter i semifinalen? Jeg vil hellere møde Frankrig, men det bliver vanvittigt fed kamp mod Japan. De har et verdensklassehold. Vi slog dem 3-2 for 2 år siden, men de er blevet markant bedre. Jeg synes også, vi er blevet bedre, så jeg tror, det bliver et brag af en kamp. Og, altså, i princippet kan det blive 3-0 til begge sider, men det kan også blive 3-2. Der er 5 virkelig åbne kampe, og ja, det siger vi måske tit, men altså, det er bare verdensklassespillere, der kommer til at være i alle 5 kampe. Så hvis man er badminton interesseret, så tror jeg ikke, det er en kamp, man har lyst til at gå glip af. Og med, hvad kan man sige, det mente, at vi vinder 3-0, altså at vi ikke skal bruge unødvendige kræfter, hvis man overhovedet kan sige det, men at vi ikke får flere kampe, end vi nu gør. Hvor vigtig en betydning tror du, det kan få? Jamen, det er mega vigtigt, altså så kan Victor komme ordentligt sidde i seng. Han plejer jo gerne at gå i seng ved tidtiden, så det var sent for ham i går, så sejren i dag, det var for, at han kunne komme tidligere i seng. Vi har brug for, at han giver mig motorkamp til stregen i morgen, så det er selvfølgelig en stor fordel.